super seer. Velkommen til nu engang en vlog her. Jeg sidder sammen med Niklas Krog, som er TikTok live kongen i Danmark. Ja, bedre kendt som kongen. Kongen, ja. Ja, ja. Det er jo det, det er jo det. Og han er jo den mand, som ja, har stort set de fleste, der følger med ham live, når han sender live på TikTok. Og Niklas, prøv at fortælle lidt om, om dit koncept på... Ja, så mit koncept det er ja. Jo, at liven starter hver aften kl. 21.00, kan forlænges allerhøjst til kl. 2 om natten. Man betaler for at forlænge live, man betaler for underholdning, se man drikker absent shots, eller hvad hedder det, få gæster ind på live, eller andre underholdende show. Jeg har min egen webshop, der hedder kongen.shop, hvor at folk de donerer, hvis de ikke kan donere med TikTok-kredit. Ja, og du tjener faktisk godt på de her lives der, ikke? Altså, du kan godt tjene en god slags penge i løbet af aftenen. Ja. Ja. Og, og hvad hedder det... Når du nu er live, og du skal drikke, jeg tænker bare, kan det ikke være lidt farligt? Så bliver man afhængig af alkohol og sådan nogle ting, hvis det er sådan hver eneste dag. Altså, jeg føler mig ikke afhængig af alkohol, men jeg føler, jeg har udviklet en rigtig, rigtig høj alkoholtolerance med tiden. Fordi ja. At, når man drikker hver dag og har en kropsvægt på 140 kilo, så ja. Kan man selvfølgelig tåle mere end andre. Og, ja. Og det kan godt være, det ser voldsomt ud, at der måske på nogle aftener bliver drukket en hel flaske absint, men... Igen, en absinthe er på 55% alkohol, en vodka på 37,5%, og du ved, man har set alkoholikere i vægtklassen 60-70 kilo, der har kunne drikke en hel flaske vodka uden at blive fuld også. Så. Ja, men jeg tænker bare på, altså er der ikke på et tidspunkt, hvor folk de har, man kan sige, presset dig til at drikke så meget som muligt, så jo, du så til sidst ved... bliver nødt til at sige stop, fordi du ikke kan holde jo, jo, ja, der er nogle gange, hvor jeg siger, nu kan der ikke købe mere alkohol, hvor jeg begynder at blive for fuld, men der skal rigtig meget til. Okay, og hvad er det? Det er over en flaske absint, og så skal det gå grove. Hvis en flaske absint er blevet drukket over hele aftens live, så er det ikke nok til at blive fuld. Hvis den bliver drukket inden for et par timer, så er det nok til at blive fuld. Men jeg tænker på, hvis du så er ved, hvor du er på max der, er du så derhen, hvor du stadigvæk kan styre din live? Ja, jeg kan stadig styre min live, og jeg kan stadig udbetale penge, når liven er slukket. Okay. Men jeg siger bare til folk, nu kan der ikke købes mere alkohol for i aften. Nej. Så, hold da. Ja. Jamen altså, det er jo vildt, og hvad er det for nogle andre ting, du også gør live? Ja, underholdning, rap-sang, det kan være gæst på live, det kan være, at haters må hate, uden der nogen, der bliver sat på lydløs, det kan være, hvad hedder det, spins i hjulet, alle mulige forskellige ting. Der er sådan en hjul, man kan dreje i, hvor man enten kan vinde absent shots eller forlængelse osv. Når du rapper på live, er det nogle sange, som du kender? Det er som bare du freestyle rap. Freestyle rap? Et rap beat og så freestyle rap, ja. Hvis du nu skulle rap her, uden beat godt nok, men altså, hvis du lige skulle lave sådan freestyle rap om, om Jens Corner for eksempel, eller, ja. Eller et eller andet, ikke? Jeg er ikke så god til det der emne freestyle. Nå, okay. Altså. Okay, men så bare et freestyle rap. Kan du prøve at komme med et lille eksempel her, sådan lige i 30 sekunder eller andet? De kalder mig for kongen, jeg flækker det her show. De hater går i stå, det må de nu forstå. De hater, de kan se, hvad der kommer til at ske. Kongen han vil overtage, kongen han vil le. Kongen flækker det show, flækker din hov lige nu. De hater går i stå, når de taber det der show. De hater, de vil se. Ja, så det kan blive... Ja, men altså, der er gang i den i hvert fald. Helt sikkert. Så, ja. Ja, og du har jo også dyrket noget træning på et tidspunkt, ja, hvor du ligesom... Det er det, du så holdt med for en hel del år siden, ikke? Ja, altså nej, det stoppede jeg faktisk med. Det var i januar måned. Var i januar? Okay. Ja, no. Jeg stoppede med at træne og stoppede med at tage steroider. Ja, og de der steroider der, det tænker jeg lidt på, altså, det er vel noget, som kan være noget hårdt for kroppen at begynde på så meget, ikke? Altså, jeg slap meget billigt. Der skete ikke særlig meget med lever og nyretal og andet. Det eneste, der skete, det var, at jeg fuckede mit kolesteroltal gevaldigt op. Okay. Så det skulle jeg altså op på efter. Det var også derfor, jeg nødt til at stoppe med at tage steroider til sidst. Ja. Så havde jeg ikke noget HDL tilbage. Det er det gode kolesterol i kroppen. Det var helt nede på 0,1. Hold da. Og det skal helst være over 1,2. Ja. Og så er det dårlige kolesterol i kroppen, det der LDL, ja. Som ikke må være højere end helst 4. Det var helt op på 9,3. Hold da op. Så det var ikke så godt. Nej, det var det ikke. Så det fucking med kolesterol. Men så kan man bare sige, så stopper du jo i hvert fald i tiden, det gik helt galt. Ja. Selvom det godt nok var ved at være slemt, men stadigvæk. Altså, det er forskelligt fra folk til folk, hvordan steroidernes bivirkning rammer folk. Nogle folk, de får leversvigt af steroider, andre folk, de bliver
får blodpropper stivet, og andre folk får ødelagt deres kolesteroltal, og det er forskelligt. Men hvorfor er det så, man tager det? Er det bare for, at man skal blive så stor og så fordi det er mange muskler? Man bliver stærk, det virker, det giver selvtillid, det, ja. Okay. Det gør meget. Ja. Okay, okay. Ja, men Nick og Skrog, jeg tænker lidt på, er der noget her til sidst, du synes, der er vigtigt at få med omkring det her med, at du er live, altså kongen på TikTok? Det er gerne noget, når hvis man har lyst til at kigge med, så er det hver aften kl. 21.00. Ja, og du kan sende helt op til 5 timer, hvis folk betaler for, at du skal blive ved med på. Og hvis man skal finde mig inde på TikTok, så søger man bare på mit navn, Niklas Krog. Hvad så, hvis du skal på ferie en dag, og du er et eller andet helt andet sted hen? Sender du så bare live derfra? Måske. Jeg har ikke lige prøvet at være på ferie endnu, mens jeg har været på TikTok. Så det ved jeg faktisk ikke. Nej, okay. Fordi hvis folk lige sådan er vant til det, så vil de jo lige pludselig... Jeg sender nok live, eller også så skriver jeg, at jeg holder ferie. Jeg ved det ikke endnu. Nej. Det må vi jo se til noget, da jeg kommer. Du er ikke sådan en, der rejser udlands sådan flere gange om året, eller? Ja, fordi lige, jeg ved ikke, hvornår jeg får lyst til at gøre det. Nej. Lige nu der er jo ved at have samme penge sammen til indskud til, at jeg skal flytte. Ja, du flytter, ja. Men det er jo lige før, du kan gøre det på TikTok. Ja, men det, jeg har næsten også penge nok til at flytte, så ja, der mangler ikke så meget endnu. Nej, okay. Jamen, tusind tak, fordi du var med her på min vlog. Niklas, det har været fantastisk at lige høre din sådan lidt historie omkring TikTok og så videre. Ja. Så, men kan I, skal vi lige vente til serien til sidst? Kan I hygge jer derude? Ja. Hej.